Hallo alle sammen. Ja, i dag så skal jeg spille lidt Minecraft. Ja, det skal jeg nemlig. Lad os så se på det. I dag så skal vi bygge en monster truck. Og det er det allerførste, jeg har bygget i. Det er det allerførste, jeg vil bygge for jer. Okay, vi starter med at lave 4 hjul. Vi starter med at lave hjul. Ja. Ja. Og så går I 3 blokke væk. 1, 2, 3. Og så bygger I endnu et hjul, og der må ikke være så meget mellemrum imellem. Ja. Og så har I det her. Ja, altså. Så har I se. Og jeg er lidt forkølet, så... Ja, det bliver nok del 1 af det. Hvor jeg ikke må filme i så lang tid. Og så skal vi lige bruge det her. Og slabsene. Se, og så skal I gøre sådan her, ja. Perfekt. Og jeg kigger på noget, på grund af det er noget, jeg fandt på YouTube. Men jeg vil bare vise, hvor god han er til at lave ting. Ja. Han har lavet mange ting, og mange af de ting, som jeg vil prøve at lave i mine videoer. Ja, godt arbejde. Hvis du ser den her video, så er det på grund af, at du er fantastisk til det. Fantastisk. Du er den bedste bygger, jeg nogensinde har set. Og det skal du bare vide. Og jeg er stolt af. Nå, men det er alt for den her gang. Vi ses.